Mens de sidste glas lige bliver samlet sammen, så må børnene gerne gå med Bente og tegner ind i scenarie. Og jeg har set noget med en masse guitar. Det bliver meget spændende. Jeg vil gerne være med, hvis jeg har hørt alle de guitar spille. Ja, man må kunne, hvis man er barn. Ja. Kan I have en rigtig god velsignelse om Sverige. Og så dagens taler træder op gennem midtergangen nu. Værsgo, Andreas. Prøv at lægge mærke til, hvor pæn og ren han er i dag. Det er konen, der kommer hjem. Godmorgen. Ja, det er rigtigt. Jeg er nystrøget, som man siger. Ja. Når jeg får lov at stå heroppe, eller nu er jeg jo så kommet lidt ned, men når jeg får lov at stå her, så gør jeg det med en vis portion ydmyghed, og jeg vælger også oftest nogle emner, som ligger mig dybt på sinde, og især på det tidspunkt, hvor jeg er i gang med at forberede talen. Det er sådan en proces, der varer over det kan være en måned eller halvanden måned fra det øjeblik, at jeg får at vide, nu skal jeg tale. Og derfor vil jeg også gerne gøre det her sted både til en talerstol og til en skriftestol. Og derfor vælger jeg oftest at tale over problemer, og følelser og kampe, som jeg prøver at synliggøre. Og fortælle, at jeg har nøjagtigt de samme følelser som alle mulige andre. At jeg også engang imellem glemmer at bruge bøn. Og måske læse Bibelen, eller ikke læse Bibelen så tit. Og jeg også kender til følelser som misundelse og vrede, og 99% af de handlinger, jeg foretager mig, er for egen vindings skyld. Men så kan jeg nogle gange, når jeg står heroppe, for det meste når jeg står heroppe, så kan jeg komme i tvivl, om det kun er mig, der lige netop har den følelse, som jeg taler om, eller lige nøjagtigt den kamp, jeg taler om. Om jeg står helt alene, og I kan sikkert godt forestille jer, hvordan det er at stå her, og så siger jeg, kender I for eksempel den følelse med at blive misundelig, fordi der er nogen, der har taget det sidste stykke kage på kagefadet, og der er bare ingen, der kender den følelse. Og så står man bare heroppe og tænker, hvad så? Så står man helt alene med den følelse. Den, man troede hele verden kender til, og så føler man lidt, jamen den står jeg nok alene med. Og så sagt, det frygter jeg nogle gange, når jeg står heroppe og netop prøver at krænge mit hjerte ud. Men i dag, der vil jeg tale om en følelse, som jeg er sikker på, at alle kender. Så det er jo godt. Men da jeg blev spurgt om jeg vil holde tale i dag, der tænkte jeg jo, at det skal være en tale over julen. Og der skulle jo være nok at tale om. Der er både kærlighed og glæde og fred og engle, der daler ned i skjul. Hvad det så end vil sige, at de daler ned i skjul. De kommer vel for hernede. Men der er masser af emner, sådan en anden søndag i advent. Og tænk engang, hvor meget der bliver talt om julen rundt om i verden lige netop i dag, anden søndag i advent. Så derfor vil jeg også gerne i dag tale om et emne, der har med julen at gøre, og det handler om skuffelsen. Det er den følelse, jeg er sikker på, at alle, der sidder herinde, har oplevet skuffelsen. Sidste gang jeg stod her, stod jeg og talte om gaver. Jeg skal lige have den der, den ligger der. Så, sidste gang jeg stod her, der talte jeg om gaver og om at have det rette sindelag, når man giver og når man modtager gaver. Og nogen var måske til stede og kan huske, at jeg talte om, at det her med at give og modtage gaver, det rummer hele repertoiret af følelser. Der findes kærlighedsgaver, der findes forsoningsgaver, og gaver, man faktisk sætter pris på, både at give og modtage. Og sådan er det jo også med julegaver. De skal jo oftest gerne modtages i samme ånd, som de er givet, fordi så får man julefred. Og det er jo godt.
Men alligevel, så er jeg sikker på, at netop her til jul, er der i rigtig mange hjem, er der nogen, der bliver skuffet. Skuffet over, at der ikke var and. Skuffet over, at der ikke var flæskesteg. Skuffet over, at flæskesværene ikke blev sprøde. Skuffet over, at der var klumper i sovsen. Skuffet over, at gæsterne ikke tilbød at hjælpe i køkkenet. Skuffet over, at man igen i år ikke vandt mandelgaven. Skuffet over, at juletræet i år ikke var lige så flot som sidste år. Skuffet over, at man gav en gave, som modtageren blev skuffet over. Og skuffet over, at man slet ikke fik det, man havde ønsket sig. Og skuffet over, at ens ægtefælle gav en riskoger, selvom man havde ønsket sig en guldring. Skuffet over, at man slet ikke fik nogen gave. Så der er tonsvis af skuffelser i de små hjem. Men skuffelse, det er sådan en universel følelse, som ikke kun hører julen til, det hører hele året til. Og som jeg er helt sikker på, at alle lider af. Prøv lige bare at tænke 10 sekunder på, om der er noget, du er, eller måske har været skuffet over. Noget, du er skuffet over lige nu. En person, som måske ikke gjorde helt, som du havde troet. Eller nogle ord, der blev sagt. Eller måske nogle ord, der ikke blev sagt, da de skulle siges. Ikke at være inviteret med. At blive holdt udenfor. Et job, du måske ikke fik, som du havde søgt. Eller en gave, som du ikke fik. Personligt tror jeg ikke, at skuffelse det er en synd. Men skuffelse, det er sådan en følelse, der sidder i kroppen. Og den kan så føre synd med sig. Det er sådan en, jeg vil kalde skuffelse, det er sådan en moderfølelse. Det er sådan en, der kan medføre eller medføde nag og bitterhed og vrede, og som kan gøre os kede af det. Og så begynder der at være sådan lidt synd i det. Skuffelsen, det er sådan en følelse, der bor i os. Og den bygger hus ind i os med første etage og anden etage og vinkælder og anneks. Og så larmer den, og den roder inde i os. Også nogle gange om natten, så ligger vi søvnløse. Og der bliver den boende, lige indtil vi smider den ud, eller indtil vi dør. Hvis jeg nu skulle tegne et kort over mine skuffelser igennem livet, så har jeg prøvet at tegne det her. Det er sådan cirka mit livs skuffelser. Nogle skuffelser trækker lange rødder. Der er små skuffelser, som ligger lige i baghovedet, og når der så kører en blå bil forbi, så tænker jeg, gud ja, det er da også rigtigt. Nu er ham eller hende er jeg godt nok skuffet over. Eller når jeg hører en bestemt sang i radioen, eller når der er nogen, der taler om en bestemt person, så kommer den der følelse op i mig igen. Så skuffelsen, det er næsen, for nu at bruge sådan et juleudtryk, næsen, der flytter med. Den følger med, uanset hvor vi bor, uanset hvad vi gør, uanset om vi skifter job, uanset om vi lever sundt eller dyrker motion, så er skuffelsen der bare. Den forsvinder aldrig. Den vil altid ligge der. Jeg kan huske, da jeg var 7-8 år gammel, en lørdag, jeg husker det tydeligt, det var en lørdag, jeg legede med Johan. Johan boede på den anden side af vejen. I dag er han pilot, men dengang der var han ikke pilot, han var også 7-8 år gammel. Og han boede på den anden side af vejen, hvor jeg voksede op i Valsø. Og pludselig råbte hans far, Johan, du skal ind og spise lagkage. Og jeg opfattede til trods for mit barnesind, som jeg også nogle gange bruger i mit voksne liv, for at få det, jeg gerne vil have, at jeg ikke var inviteret til at spise lagkage. Og jeg kunne godt lide lagkage, og det kan jeg stadigvæk. Og jeg besluttede blot at vente på trappetrinnet foran Johans hus, indtil han havde spist lagkage, så vi kunne lege videre. Og selvom det er 42 år siden, og selvom det er en af de små skuffelser, måske i livet, så bor den i mig, fordi jeg har taget den med i dag. Den lever i mig. Og den vil ikke forsvinde, hver gang jeg spiser et stykke lagkage, eller flyver med et fly, hvor Johan i princippet kunne være pilot, så kommer den op i kroppen igen. Så kommer skuffelsen op i kroppen igen.
Fordi jeg blev skuffet på Johan og hans forældre. Fordi selv som 7-årig er jeg sikker på, at jeg vil aldrig have spist lagkage uden også at invitere Johan. Og vi skal jo heller ikke glemme, at vi også skuffer andre, som ligeledes har sådan et kort af skuffelser i deres liv. I Bibelen er der rigtig mange mennesker, som har oplevet skuffelser. Sidste gang talte jeg om Kain og Abel, hvor vi kan huske, at Kain var skuffet over Gud, fordi han ikke ville tage imod offergaven. Vi er i hjemmegruppen, at vi er ved at læse om Abraham. Abrahams kone var skuffet over Abraham, fordi hun ikke tog afstand fra sin trælkvinde, som han havde gjort gravid. Abraham var med garanti også skuffet over hans kone, fordi hun overhovedet havde foreslået, at han skulle få et barn med sin trælkvinde. Moses var skuffet over Israel, fordi de altid brokkede sig. Israel var skuffet over Moses, fordi han havde ført dem ud i ørkenen. Josefs brødre var skuffet over Josef, fordi han var deres fars yndling. Job var skuffet over, at Gud straffede ham, selvom han var en retfærdig mand. Jesus var skuffet over disciplene, fordi de sov, når han skulle bede. Og Peter blev skuffet over sig selv, fordi han fornægtede Jesus. Så der er masser af eksempler på nogen, der bliver skuffet i Bibelen. I dag vil jeg gerne tale om en anden person, der blev skuffet. Og vi kommer ind i Bibelen, hvor at Israel har haft en masse dommere til at regere Israel. Og Samuel er den sidste regerende dommer, og det er så meningen, at hans sønner skal overtage denne her, at de skal herske over Israel, men de er både korrupte og nogle tyveknægte, så det går ikke. Så derfor så går Israels konge til Israel til Samuel og siger, at vi vil have en konge. Prøv at se på alle de andre lande, der ligger rundt omkring os. De har en konge, og se, hvor godt det går. Og så klør Samuel sig i hovedet og siger, hvordan klarer jeg lige den? Og så spørger han Gud, hvad skal jeg gøre nu? Og Gud han siger, jeg synes det er en rigtig, rigtig dårlig idé med en konge, for jeg er jo deres konge. Hvad skal de med en konge mere? For mange kokke, det fordærver maden, det ved enhver. Så hvad skal de med en konge? Men han siger, lad så Israel få den konge, de så gerne vil have. Og så kan de jo lære det. Og os, der kender Bibelen, ved jo godt, at det lærer Israel aldrig. Så Samuel går på jagt efter en konge, og Samuel vælger Saul. Og Saul bliver salvet, og folket bliver glade. Saul som konge, han får masser af hjælp af Gud. Han vinder den ene krig, han vinder den anden krig, og uanset hvor han vender sig hen, så får han bare i pose og i sæk. Det er ren succes, lige indtil han når amalekitterne. Gud har sådan en personlig vrede mod amalekitterne, og ønsker, at alt skal jævnes med jorden. Men alligevel, så skåner Saul det fedeste kvæg, det er nok for en vindings skyld, og han skåner deres konge. Og Gud er skuffet over Saul, nu hvor han er blevet velsignet i pose og i sæk, og Gud fortryder, at han har gjort Saul til konge. Samuel, han er også skuffet over Saul, og ikke bare sådan tøsefornærmet, men virkelig skuffet. Gud er skuffet over Saul. Gud er skuffet over Saul, og Samuel er skuffet over Saul. Der står i 1. Samuel bog, kapitel 15, vers 35, der står, til sin dødsdag så Samuel ikke Saul mere. For han var grebet af sorg over Saul, og Herren havde fortrudt, at han havde gjort Saul til konge. Det er da en fortrydelse og en skuffelse, der vil noget. Og nu springer jeg lige i det, fordi nu går jeg lige over og taler om bavianer. Bavianer, det er sådan en betegnelse, vi bruger om små børn, som er uartige, eller også er det et savannedyr. Og i dag der vil jeg gerne tale om savannedyret. Og en bavian, det er et meget socialt dyr. De lever i flokke af op til 500 bavianer, og de bruger meget tid på at rense hinandens pels. Det er sådan meget afslappende, både for den, der renser pelsen, og den, der får renset pelsen. Det kan man jo godt sætte sig ind i. Når en bavianunge dør, måske fordi den er
blevet angrebet af et rovdyr ude på savannen, eller fordi den ikke har overlevet de første uger, så bærer bavianmoren denne her bavianunge på ryggen, efter at bavianen er død. Og ikke kun i dage, men til med i uger. Og det er ikke særlig rart at tænke på, at hvis den døde unge falder af, så sætter hun den op igen, indtil den går så meget, og nu bliver det ulækkert, går i forrådnelse, denne her bavianunge. Og først når det ikke kan lade sig gøre mere, at sætte denne her bavianunge, det her det er sådan en levende bavianunge, skal jeg lige sige, bare lige, så det ikke bliver for ulækkert og for uhyggeligt. Først når det ikke kan lade sig gøre mere, så lader bavianmoren bavianungen falde ned. Og indtil videre, der har Samuel, bavianmoren og de fleste af os her en del til fælles. Ingen af os har forventet det, der er sket. Når vi bliver skuffet, har vi ikke forventet, at vi skulle blive skuffet. Samuel forventede heller ikke, da han salvede Saul, at Saul ville opføre sig, som han gjorde, og gøre Samuel skuffet. Og det samme med bavianmoren. En bavianer får normalt kun en unge. Hun havde ikke troet, at denne her unge skulle dø. Og det var faktisk jo slet ikke det, der var meningen. Nogle af delene. Men Samuel, han var virkelig skuffet. Og det, der også er fælles for os alle sammen, Samuel, bavianen og os, det er, at vi kan ikke gøre så meget ved det. Vi kan ikke ændre skuffelsen. Den bor både i bavianmoren, i os og i Samuel. Samuel står der, var ligefrem ramt af sorg, og han vil aldrig mere se Saul. Der ligger et tykt tæppe af sorg og skuffelse og irritation og vrede over Samuel, eller over Saul. Så kommer spørgsmålet i sådan en lille parentes, kan man sige, kan Gud overhovedet fortryde? Der stod, at Gud fortrød. Jeg mener, Gud kender os jo fra vi lå i vores mors maver. Så han ville jo vide, hvordan det gik med Saul. Han kendte til Saul og kendte nøjagtigt Sauls liv. Forskellen er, at Gud og mennesker, på Gud og mennesker, det er, at når Gud har sagt noget, så gør han det. Og når han har lovet noget, så opfylder han det. Der står i 4. Mosebog, står der, Gud er ikke et menneske, så han lyver. Han er heller ikke et menneskebarn, så han angrer. Når han har sagt noget, så gør han det, og når han har lovet noget, så lader han det ske. Men Gud har givet os vores frie vilje, som han også gav Saul sin frie vilje, og den valgte Saul at gå efter. Og derfor er Gud ikke tilfreds. Og Samuel er mega skuffet, og han besluttede sig, som sagt, at til sin dødsdag, så vil han aldrig nogensinde se Saul mere. Og så er man virkelig skuffet, så man ikke kan ryste af sig, ligesom bavianmoren ikke kan ryste den der bavianunge af sig. Sådan rent instinktivt. Vi hører det tit i arvesager, hvordan familiemedlemmer, som jo ellers var forbundne i blod og kød, hvordan at de kan blive skuffet over hinanden. Der var et program for nogle år siden på TV2, der hed Når arven splitter os. Og i hele 5 sæsoner, det må betyde, at vi mennesker synes, det er sindssygt interessant at se andre mennesker blive skuffet over hinanden. Så kunne vi kigge ind i velfungerende familier, hvor en eller flere af arvingerne var blevet skuffet over tætte familiemedlemmer. Og vi ved det jo også, vi har jo hørt det, at familier kan jo komme op og slås om mågestel og armbåndsure og pladesamlinger, når dødsboet skal gøres op. Så bliver det gør, at folk bliver rygende uenige og skuffet over hinanden. Men hvorfor var det, at Samuel blev så skuffet? Jeg mener, det var ikke ham, Gud havde forkastet. Og det var jo fordi,
at Samuel havde bragt Saul frem som konge for Israel. Det ville jo være det samme, som hvis jeg nu anbefaler Arno til et job i den virksomhed, hvor jeg arbejder. Nu tager jeg bare lige Arno, fordi det er nu, ja, det plejer jeg altid. Det er altid Arno, det går ud over. Men det vil, ja, nu har han sat sig helt ned bagved, fordi han tænkte, så slipper jeg i hvert fald for at blive trukket frem som eksempel. Men hvis vi tager Arno, og jeg anbefaler ham til min virksomhed til en eller anden bestemt position, og så viser det sig, at Arno den første dag, så vælger Arno at lægge sig syg. Og så i øvrigt, så holder han frokostpause i 2 timer. Og i øvrigt, så spiller han kabale midt i arbejdstiden. Og i øvrigt, så tager han til USA i tide og i utide. Så bliver jeg jo skuffet over Arno, fordi jeg har sat mit gode navn og rygte på spil. Jeg har anbefalet Arno. Så det er jo derfor, at Samuel, han er skuffet. Han var profet, og han var en stor profet. Og det var ham, der kunne fortælle om fremtiden. Ham folket lyttede til. Nu er hans ære jo blevet sat ud af spil. Og det er derfor, at Samuel er rigtig skuffet. Og det er også derfor, vi nogle gange bliver skuffet over mennesker. Fordi det sætter vores ære ud af spil. Og vi må bare erkende, at det går bare ikke altid som forventet her i livet. Og så bliver vi skuffet, ligesom bavianmoren. Og problemet er, at ingen af os kan ændre vilkårene. Men sådan har Samuel siddet og hvilet hovedet i hænderne. Mut og trist og skuffet. Og hver gang hans venner er kommet, og måske har haft en flødeskumskage med, så har han sagt, ved du hvad, nej, jeg vil bare sidde her i min skuffelse, og nej, jeg vil ikke gå, og lad mig være alene. Jeg dur ikke til noget. Og I kender sikkert også det her med, at man kan være skuffet over sig selv. Jeg kan huske, jeg har fra min barndom, har jeg altid følt, at jeg skulle leve op til nogle ting. Jeg skulle leve op til mine forældres forventninger. Og det føler jeg selv den dag i dag, at jeg skal leve op til mine forventninger. Og som barn, der var det jo altid karaktererne i skolen, det handlede om. Min far gik meget op i, at jeg fik nogle rigtig gode karakterer. Og han mente, at hvis man ikke kunne matematik, så ville det være lige med, det var hans regnestykke, ville det være lige med at ende i rendestenen. Og jeg husker det en anelse, måske en anelse skuffet, kan I mærke bitterheden i mig? Det er bare lige for at fortælle, den sidder der stadigvæk. Og jeg var ikke god til matematik, jeg var god til sprog. Dengang var der 2 linjer på gymnasiet, der var matematisk, og der var sproglig. Og som man nok kan regne ud, så var det man også skulle, det var jo, man skulle erklæres egnet eller ikke egnet af sin skolelærer i folkeskolen. Og jeg blev selvfølgelig ikke erklæret egnet til at komme på matematisk gymnasium. Og det gjorde mig svært, fordi nu bliver min far skuffet, fordi hvem vil have en søn, der bor i rendestenen? Og jeg blev jo selv skuffet over mig selv. Og det er den følelse, der rammer os, og det er nok også den følelse, som Samuel har haft. Men det, der er med skuffelser, det er, at man kan ikke skuffe. Man kan kun være skuffet bagudrettet. Man kan ikke være skuffet. Jeg kan ikke sige, at jeg bliver skuffet til sommer, eller jeg bliver skuffet næste weekend. Skuffelser ligger bagud. Så vi kan heller ikke gøre noget ved vores skuffelser. Vi kan ikke forebygge skuffelser. Samuel kunne ikke ændre på fakta, og han kunne heller ikke ændre sin skuffelse. Det eneste, han kunne gøre i princippet, det var at sætte sig ned og ønske, at det aldrig var sket. Samuel tror, som vi også nogle gange tror, bare det at sidde og surmule, det er rigeligt, fordi så er vi ligesom os selv nærmest. Og vi tror, sådan lidt naivt, at sidde og surmule, det kan fjerne skuffelsen fra os.
Men selvom teksten er skrevet for mange tusind år siden om Samuel, så ved vi nøjagtigt, hvordan Samuel har det, fordi det er en universel følelse, og vi kan sætte os ind i, hvordan denne her følelse er. Men så står der så i kapitel 16 i 1. Samuels bog, vers 1, står der: Herren sagde til Samuel, hvor længe vil du sørge over Saul, når jeg har forkastet ham som konge over Israel? Fyld dit horn med olie og tag afsted. Jeg sender dig til Betlemitten, Isai, for jeg har udset mig en af hans sønner til konge. Hvor længe vil du sørge over Saul? Gud er ikke bekymret over, at Samuel sidder og surmuler, fordi han er skuffet. Det, som Gud er bekymret over, det er, hvor længe vil han sidde og surmule og hænge fast i det. Og her er jeg kommet til at tænke på Prædikenernes bog, hvor der står i kapitel 3, vers 1, alting har en tid, for alt, hvad der sker under himlen, er der et tidspunkt. En tid til at fødes, og en tid til at dø. En tid til at græde, og en tid til at le. En tid til at sidde og klage, og måske surmule. Og en tid til at danse. Og en tid til ikke at omfavne. Og en tid til at omfavne. Så derfor forventer Gud, at Samuel tager sig selv i nakken på et eller andet tidspunkt i den her livsrejse, og stopper med at sørge. Og vi har alle sammen en Saul eller flere inde i os, som vi er skuffet over. Det har ikke ændret sig de sidste 3.000 år, og heller ikke før med sikkerhed. Så vi kan jo spørge os selv i dag, hvor lang tid har vi lyst til at sidde og surmule, og være sure og bitre og skuffet over vores Saul, som vi har. Det er jo sket. Det sker ikke på næste søndag. Jo, vi bliver skuffet igen, men det er jo sket. Jeg besluttede mig på et tidspunkt, hvor jeg var skuffet over noget her i kirken. Det går jeg ikke ind i, men hvor jeg var skuffet, der besluttede jeg mig på et tidspunkt at sige, det skal ikke identificere mig som person. Skuffelsen skal ikke tage bopæl i mig og bygge et hus med vinkælder, første sal og anden sal og annex og swimmingpool. Det er ikke let, men det er en aktiv beslutning, vi hver især skal tage. Og jeg kendte ved at kigge på bagud, jamen så fokuserede jeg ikke på det, der ligger forud. Og slet ikke på den plan, som Gud har for mig. Fordi jeg tror, at folk, der sidder og surmuler og er skuffet over deres savl i deres liv, ikke kommer videre, fordi at man er så frustreret over det, der er sket, at vi glemmer at kigge på fremtiden. Det er lidt ligesom at køre i bil. Der er 4 ruder i en bil. Der er forruden, og så er der sidespejle, og så er der bakspejl. Og hvorfor mon det hedder forrude? Det er den største, og hvorfor er det den største rude i bilen? Det er fordi det, der ligger foran os, er meget vigtigere end det, der ligger bag os. Og det er jo det, vi skal koncentrere os om i vores liv. Både i vores åndelige liv, men også det liv, vi lever til hverdag. Og der er ikke noget at sige til, hvis vi hele tiden kører ind i mennesker og andre biler og bump på vejen, hvis vi kun sidder og kigger i spejlene, bakspejlet og sidespejlene. Bakspejlene er blot med til at se lidt bagud, og at vi kan lære af vores historie og vores fortid, og vores erfaringer kan hjælpe os. Men vi kan ikke undgå undgå skuffelserne, men vi kan kigge mere ud af forruden og fokusere på det, som Gud har planlagt. Fordi når Gud, det ved jeg godt, det er ikke bibelsk, jeg har i hvert fald ikke kunne finde det, jeg tror det ikke, at når der bliver lukket en dør, åbnes der en anden dør. Men i Bibelen siger man noget lignende. Der står i 1. Korintherbrev 2:9, står der,
hvad intet øje har set og intet øre har hørt, og hvad der ikke er opstået i noget menneskers hjerte, det som Gud har beredt for dem, der elsker ham. Altså med andre ord, hvad intet øje har set og intet menneske har hørt, det ligger der foran os for hver især af os. Der ligger noget foran os. Igen ud fra den her talemåde, når der lukkes en dør, åbnes der en anden dør. Og i Romerbrevet 8:28 står der, vi ved, at alt virker sammen til gode for dem, der elsker Gud, og som efter hans beslutning er kaldet. At der ligger, det gode ligger foran os, hvis vi kigger ud af forruden. Og som vi læste i 1. Samuels bog 16:1, så siger Gud til Samuel, hvad sidder du og surmuler over? Jeg har fundet en ny konge, som du kan gå ud og salve. Gud var allerede klar med fremtiden. Og hvis Samuel fortsat havde siddet og surmulet, han er sådan lidt, læser vi, han er en lille smule og siger, hvordan skal jeg kunne gå derhen? Han prøver at modargumentere med Gud. Er du klar over, siger han, hvor ydmyget jeg er blevet af den person? Ved du, hvordan jeg har det, Gud? Kan du forestille dig, hvordan jeg har det? Hele mit navn og rygte er blevet vanæret, men heldigvis så gør han det, som Gud beder ham om. Og han gør det med oprejst pande, måske et smil på læben, går han ud til det, som Gud har forberedt ham på, måske med lidt rysten i bukserne, eller i kjortlen, eller hvad han nu har gået i, og måske med lidt sommerfugle i maven, men han adlyder Gud, og han tager afsted til Isai, og skal salve en ny konge, og den konge, han finder, er en af de største konger, eller den største konge efter Jesus Kristus, den største konge, nemlig David. Paulus siger i Filipperbrevet, kapitel 3, vers 13, der siger han, brødre, jeg mener ikke om mig selv, at jeg allerede har grebet det. Men dette ene gør jeg. Jeg glemmer, hvad der ligger bagude, og strækker mig frem mod det, der ligger forude. Jeg jager mod målet efter sejrprisen, som Gud fra himlen kalder os til i Kristus Jesus. Så vi skal lægge det fra os, vil være min opfordring i dag, inklusiv mig selv. Læg det fra os, som har skuffet os, og hold fast i det, som ligger foran og ligger ude i fremtiden. Lad være med at gøre som bavianmoren, som ikke slipper den her døde unge, og som bliver ved med at gå rundt med den på ryggen. At sige, slip det. Det er det, man har lyst til at sige til sådan en bavianmor. Jeg ved ikke, hvor mange, der har set en bavianmor gå rundt med en død unge på ryggen. Men det er det, man får lyst til at sige, slip det. Slip nu den bavianunge, fordi der kommer ikke noget ud af det. Man har lyst til at råbe ind i hendes bavianører, slip nu det, som du har på ryggen. Den er jo død. Det ligger bagud. Og det samme vil jeg sige til Samuel, hvis jeg kunne sige det til ham, eller så gjorde Gud det, smid det, smid skuffelsen væk. Så i denne her søde juletid, der kunne jeg have talt om kærlighed, og jeg kunne tale om trofasthed osv., men jeg har valgt at tale om et af julens store emner, skuffelse. Og i stedet for vil jeg sige, at vi bør smide bitterheden væk, vreden væk, skuffelsen væk, og så nyde julen og det, som julen virkelig handler om. Her til allersidst, så vil jeg gerne fortælle en anden historie. En historie også fra Bibelen, hvordan Gud åbnede en dør, og ikke blot ændrede 2 menneskers liv, men ændrede hele menneskeheden. Den handler om Zakarias og Elisabeth, som også var skuffede. De var skuffede over, at de ikke kunne få et barn. De var meget skuffede, og de kunne ikke slippe det. Zakarias var også yderligere skuffet, fordi han arbejdede i sin kirke, eller tempel, som det hed dengang. I 400 år på det tidspunkt, der havde man ikke hørt fra Gud. Så han kom ind i kirken, forestil jer,
at være her i kirken, og aldrig nogensinde. Der er ikke et ord, der siger dig noget. Der er ikke en sang eller salme, der siger dig noget. Der er intet overhovedet, der siger dig noget. I 400 år, der er ikke nogen, der kan fortælle dig, da jeg var barn, der fik jeg en åbenbaring fra Gud. Intet. Så er der noget, han er, og som vi måske også nogle gange er i vores kirke, så er vi skuffede. Så han var skuffet, fordi der var jo ikke noget. Gud viste sig jo ikke for ham, og Gud boede ikke i ham. Og Gud rørte ikke hans hjerte. Men så en dag, så kom Herrens engel til Zakarias, inde i kirken, eller inde i templet, og lovede, at til trods for deres høje alder, Elisabeth og Zakarias høje alder, så skulle de have et barn, og barnet skulle kaldes Johannes. Tænk engang på en dag, 2 ting. Herrens engel kommer, og vi skal have et barn, selvom vi er tussegamle. Nej, sagde Zakarias, det kan jeg simpelthen ikke tro. Vi er for gamle, og vi lærer at leve med skuffelsen. Så kan vi sidde de mørke vinteraftener, så kan vi sidde og tale om, hvor ville det også have været fantastisk, hvis vi havde haft et barn. Man skal huske på den tid, det er ikke at få et barn, og helst skulle det jo være en søn. Det var værre, end det er i dag. Og selv i dag kan det jo være slemt, hvis man ikke har en efterkommer. Men det sagde Zakarias, det kan jeg ikke tro. Og det skal man aldrig sige til Guds udsendte englen, Gabriel. Han var jo ikke hvilken som helst engel. Han var ærkeengel. Den engel, der kommer med de aller vigtigste nyheder. Og den næste person i hans kalender, det var jo vor allesammens Maria, Guds egen mor. Ingen skal betvivle Gabriel, så derfor så gjorde han Zakarias stum. Ellers så kunne han jo få alle mulige tanker. Gå ud og snakke om både det ene og det andet, og hvor mægtig Zakarias kunne sige, hvor mægtig han selv var. Da Zakarias vender hjem, så bliver Elisabeth, til trods for sin høje alder, rigtig nok gravid, men hun går stille med dørene de næste 5 måneder. Og Zakarias siger jo af gode grunde, siger han jo ikke noget, for det kan han ikke. Og først da Elisabeths kusine, den selvsamme Guds mor Maria, kommer forbi, nævner hun det. Jeg skal have et barn. Så har de jo noget, de kan deles om, fordi Maria skal jo også have et barn. Og det barn, Elisabeth bærer, skal møde det barn, Maria bærer. Og de 2 skal om nogen ændre verden. Først 9 måneder efter, og 9 måneder og 8 dage efter, sådan cirka, plus minus, efter at Zakarias har fået det her at vide i templet, eller i kirken, får han talen igen, og skuffelsen er væk. Og Zakarias lovpriser Herren, og siger om sin søn, og du, mit barn, skal kaldes den højeste profet, for du skal gå foran Herren og bane hans veje, og lære hans folk at kende frelsen i deres synders forladelse. Så ligesom Gud fjernede Zakarias og Elisabeths skuffelser, og åbnede en ny dør, en dør, som ikke blot ændrer deres liv, men hele menneskehedens liv, ønsker jeg for alle her, også at I, og også inklusive mig selv, vil kaste skuffelserne væk, især i denne her søde juletid, og fokusere på, hvad det virkelig er, som julen handler om. Glædelig jul. Jeg vil gerne have lov at bede for kirken her, og for hver en af os, der er her samlet i dag, og takke, kære Gud, vor far, fordi at han lærer hver en af os endnu mere om os selv hver evig eneste dag. Jeg takker dig, fordi at du lærer, hvordan vi kan takle de følelser og de skuffelser, vi har i vores liv. Tak dig, fordi at
du siger til os, til hver og en af os, med de skuffelser, vi nu sidder af, ryst dem af dig. Ryst skuffelsen af dig. Ligesom vi kunne ønske at sige til bavianen, fjern nu barnet eller ungen, det hjælper ikke. Jeg takker dig, fordi at alt det, som nærer i vores liv, går ud over det, kære Gud, som du ønsker, vi skal være. Vi skal være lyset i verden, og vi skal gå ud, og fortælle folk. Og især i denne her tid, hvor der er mange, som måske ikke har samme muligheder, som vi har, fordi at livet ikke har behandlet dem ordentligt og pænt, at vi kan gå ud med dit ord og sige, smid skuffelserne væk. Takker dig, fordi at denne her jul, det vil være en jul, hvor vi kan samles om det handler om dig, kære far, og om det, som du gav verden, det du gav til os, det du gav til os alle sammen, som gruppe, men også til hver og en af os, som er her individuelt. En, som vi kan kaste alle vores byrder og skuffelser og alt, hvad vi har, over på, og føle os frie i denne her tid, far. Jeg takker, fordi at vi og hele verden kan lovprise dig. At vi alle mødes, eller endnu flere mødes i kirken og lovpriser, hvad for en herlighed du har velsignet jorden med. Takker dig for din kærlighed til hver og en af os. I Jesu dyrebare navn. Amen. Tak skal du have, Andreas. Jeg synes, det var et meget sigende billede, det her med bavianungen. Det vil jeg tage med mig. Så næste gang jeg har en bavianunge, så vil jeg ryste den af mig. Tak. Vi skal slutte af. Vi slutter af med lovsang. Og vi slutter af med, at hvis der er nogen, der har en bavianunge, de gerne vil have, at vi skal bede om, at de må kunne ryste af